tak, og tak fordi jeg er kommet her i dag. Det har jeg glædet mig rigtig meget til. For vi gør simpelthen et fantastisk stykke arbejde. Så vi skal lige huske at klappe lidt af os selv og give jer noget ros. Ja. Jeg elsker selv biblioteker og kom der hver lørdag som bar på hele biblioteket i Ordrup. Og kommer der igen nu, fordi jeg har små børn, og de kører sig rundt i små biler, og kigger måske også på nogle bøger engang. Jeg vil lige starte med at komme med en lille betragtning, inden jeg giver ordet videre her til gode mennesker. Jeg har skrevet om bibliotekerne som kulturreporter i snart 10 år. Jeg ved ikke, om det var andre. Okay, jeg fortsætter lige. Og altså skrevet om også bibliotekernes udvikling, måske afvikling et par gange. Når jeg siger afvikling, så er det fordi historierne i medierne i hvert fald ofte handler om lukning af filialer, bøger, der forsvinder fra hylderne, frustrerede bibliotekarer, kommunale besparelser osv. Og de gode historier, de handler om ubemandede biblioteker med uendelige åbningstider, nye kæmpe bygninger uden en fysisk bog så langt brede rækker, koncerter, foredrag, biografer, borgerserviceopgaver, IT-undervisning osv. Demokratisk mødested, videnscenter, informationsmedarbejdere, digitalisering. Og pyret er, man kan blive lidt forpustet af alt det, I skal med. Og spørgsmålet er, om det er urimelig mange opgaver, der skal varetages ud på biblioteket. Og hvad er så et bibliotek i dag, spørger vi også. Og når man ringer til nogle eksperter, så svarer de, at biblioteket det er simpelthen en heftig identitetskrise de her år. Og medierne elsker selvfølgelig dommedagsstemning, og især når det gælder gammeldags samfundsbærende institutioner, som måske er ved at synge i grus. DSB, Post Danmark, Købmanden, er det fortid af det her? På den anden side, når det gælder biblioteket, så er det den mest besøgte kulturinstitution i Danmark. Men skyldes det så, at folk de valgfarter til biblioteket for at forny deres plads, eller skal på en tur på toilettet, eller få noget IT-undervisning, og hvor er bogen i alt det her? Jeg, eller i hvert fald også kultur- og konservativ Kristelig Dagblad, tror på biblioteket, og også som en god gammeldags kultur- og dannelsesinstitution. Kittet, der binder danskerne sammen for at bruge den tidligere kulturministers ord. Men i hvilken retning går alt det her? Er der tale om udvikling eller afvikling? Hvad ønsker biblioteket selv, politikerne, brugerne, og er der tale om en identitetskrise? De her spørgsmål glæder mig til at måske få svar på lidt fra jer, panel-deltagere. Og det overordnede spørgsmål må næsten så være, hvad er Folkebibliotekets største udfordring i dag? Og det skal vi måske ud af her nu. Og det er sådan, at de fremmødte panelet til at få lov til at sige et par ord selv til at starte med. Og så vil vi prøve at starte en lille debat med det, de har sagt, og måske med det, jeg har sagt. Og så får vi også mulighed for at stille nogle spørgsmål i salen. Vi har hadet tre kvarter, og jeg har været skarpt øje med tiden og begyndt at runde mig lidt, når jeg tager mig. Og jeg synes, at damerne skal ligge ud, så Janine, vil du tage Tak. Start? Ja. Kan I høre? Godt. Jamen, vores folkebiblioteker, hvad er det? Det tror jeg, jeg kan nå at svare på 5 minutter. Men for mig så er vores biblioteker noget, som er forankret dybt i vores historie, i vores folkeoplysning. De udgør for mig en del af det danske samfunds DNA, og ikke mindst vores demokratiske fundament. Og jeg tror, det er vigtigt at holde fast i, når vi så også begynder at snakke om, hvad skal bibliotekerne så? Fordi samfundet forandrer sig løbende, og derfor skal bibliotekerne selvfølgelig også løbende udvikle sig. Vi har en mangeårig tradition for biblioteker i Danmark, men for mig at se, så skal de knyttes endnu højere op på udviklingen på samfundstrins, og vi skal gribe nogle af de udfordringer, der er ude i samfundet, fordi dem kan bibliotekerne løse.
Lad os bare tage udfordringen omkring demokratisk dannelse. Det er rent faktisk at vide, hvad det er, man får fingrene, ikke mindst vores børn. Da jeg gik på universitetet, havde jeg et fag, der hed informationssøgning. Det er vist, kan man godt sige, overhovedet den dag i dag, men der skulle vi simpelthen finde ud af, hvor kan man finde informationen. I dag skal vores børn kunne finde ud af at skelne imellem, hvad er faktabaseret information, og hvad er enten muligt og umuligt andet, hvilket jo er, tror jeg, noget af det mest vigtige, hvis vi skal holde fast i vores demokrati, at vi får lært vores børn kildekritik og en kritisikring. Det tænker jeg faktisk, at bibliotekerne er en af de allerbedste steder med det personale og de kompetencer, man har i dag til at sætte fokus på. Derfor så er bibliotekerne for mig ganske afgørende ind i vores undervisning, også hvis vi skal starte ned fra den åbne skole. Vi har i Odense sørget for, at vores biblioteker har tilbud til skolerne på alle hylder i forhold til, at de kan noget, når vi byder ind med både læseløs læseevne, stimulering, opdagelse, kreativitet. Men de skal byde sig til. Jeg tænker også, at der er opbrud i de her tider her, så det, at vi har et folkebibliotek, universitetsbibliotek og skolebibliotek, det ændrer sig også. For helt egen regn vil jeg gerne sige, at min drøm er, at vi har, når vi når længere hen, et biblioteksvæsen og ikke tre forskellige biblioteksvæsener. Fordi vi i bund og grund jo har den samme grundopgave med hver vores sigt. Men jeg tænker også, at borger- og brugerinddragelse er vigtigt. At bibliotekerne også er et kulturelt mødested, hvor man har lyst til at komme hen og blive klogere. Ikke alene ved at læse sig til, men faktisk også ved at indgå i en debat og en dialog med andre. Lave nogle fællesskaber, mødes om nogle ting. Og her er det jo altså næsten kun fantasien, der sætter grænser. Vi laver en bogfestival, hvor vi har lavet sammen med vores medier for at gøre opmærksom på, hvad er det egentlig bogen betyder, hvad er det egentlig læsning og information betyder. Integrationsindsatsen, tænker jeg også, er en opgave, bibliotekerne skal tage med i. Vi har gjort en hel del i forhold til at stimulere netop det, at når man kommer hertil, at man får læst højt for sine børn, at man finder glæden ved at få læst højt, fordi det er en vigtig del af det at blive integreret og det at blive en aktiv del af samfundet. Vi har lavet filialer ude i vores børnehaver, hvor vi har kænguruer stående ude med bøger, man kan låne med hjem, uden at skal køre sit lånekort igennem, for det er så meget tillid har vi nu til, at vi skal nok komme tilbage med bøgerne. Og selvom man også det at blive udsat og stimuleret for, at det at læse en bog, det er det rigtige. Og så er der innovationsdagsorden. Den synes jeg heller ikke, vi må glemme, at bibliotekerne skal blive med ind på. Fordi den viden og den oplevelse, det udsyn, man får af alt det, vi kan genfinde i kunst og litteraturen, det er jo noget af det, som jeg synes er særligt for vores land, også for, at vi kan bevare konkurrencen på lang sigt. Og være helt frem i skolen. Der skal de også med på banen, bibliotekerne. Og så skal vi sørge for, at vi kommer ud og får udsat vores borgere for, hvor mange herligheder bibliotekerne kommer. Bare et eksempel. Vi har nu i en lang overrække lavet Harry Potter Festival i Odense. Det er biblioteksredet sammen med en masse frivillige. Det gør vi jo ikke bare, fordi det er sjovt, og tusindvis af børn får sig en fantastisk oplevelse. Det gør vi jo netop også for at vise, hvordan bogen kan inspirere til samvær, til fantasi og til at udleve sine evner. Og det er efterhånden alle aldersgrupper, der kommer og leger med i de dage, vi holder ved. Og jeg er glad for, tror jeg, nogen af dem, at de også kommer med busser fra andre biblioteker i andre dele af landet med børn og unge mennesker for at få denne oplevelse med. Og det er jo netop også for at vise, hvad alle egentlig bogen kan sætte gang i. Hvad er det, at man har lyst til at læse, kan give? Så for mig er der ingen tvivl om, at vores biblioteker er helt, helt afgørende for vores demokrati, for vores dannelse, for den rigtige udvikling af vores samfund. Også til at kigge tingene sammen ud i vores lokalområde og skabe fællesskab og folkeoplysning. Det er sådan set bare med at kaste os over opgaven. Og så skal det jo være forskelligt, fordi vi er forskellige, så der er ikke én løsningsmodel. Fordi det skal jo afpasses og afstemmes med de borgere, man har i sit lokalområde, sådan at de har et ejerskab og hjerte med i deres bibliotek. Så vil jeg stoppe med. Tusind tak. Det passede jo nærmest perfekt. Jeg tror, vi skal lade turen gå og vandre herover mod venstre. I hvert fald på scenen. Alex, du ikke... Jo. Er der lyd igen? Ja.
Tak for indbydelsen. Det er en fornøjelse at være her med så mange bibliotekarer. Jeg sidder ikke bare i Folketinget, men også i byrådet, der har haft den ære at sidde i det udvalg, som Jan Jæggen er rådmand for. Så jeg kender biblioteksverdenen også fra den kommunale side. Det har været en fornøjelse at samarbejde med vores dygtige rådmand. Da jeg skulle tænke lidt over, hvad jeg egentlig skulle svare på, da jeg så titlen, skal i biblioteket, når man sikrer, at man tager del af det, så tænkte jeg lidt tilbage til min egen barndom. Som mange andre var jeg i bogen. Jeg tog ned på biblioteket i Kolding sammen med min bror. Vi læste tegneserier, vi læste fremtidsbøger, og vi hyggede os gevaldigt. Vi havde bøgerne med hjem. Det var en del af kulturen. Da jeg fik en datter, slæbte hende også med. Det gjorde hendes mor også. Men i dag, der kommer jeg da ikke længere, og jeg har tænkt lidt over, hvorfor gør jeg ikke det? Noget af det skyldes selvfølgelig, at jeg har en travl hverdag. Men det skyldes også, at de nye teknologier giver mig mulighed for at få de informationer, jeg skal have. Eller at bestille de bøger, hvorefter jeg så kan få dem på en eller anden måde tilsendt elektronisk. Eller i mit tilfælde fra Folketingets Bibliotek, jeg får dem så afleveret, hvis de kun findes fysisk. Men de nye teknologier giver en fantastisk mulighed. Og spørgsmålet er, skal bibliotekerne sikre, at alle tager det ind? Men de nye teknologier, der kan vi for første gang i verdenshistorien sikre, at alle tager det ind. Og hvorfor nu det? Og det, jeg nu kommer til at sige, vil måske ikke være så behageligt for jer at høre, men jeg siger det i den bedste mening. Jeg vil tro, om 30 år, så er det måske kun halvdelen af jer, der sidder her til et topmøde. De resten er væk. Det går svimlende stærkt nu. Med maskinlæring, med teknologier, som man er ved at udvikle, der kan svare på spørgsmål. Med maskiner, der bliver oplært til at skaffe information, finde information, levere oplysninger. Mange rutineopgaver, som bibliotekar i dag laver, vil blive afløst af en ny teknologi. Og når man bare giver et eksempel på, hvor stærkt det går, vi kan downloade en app, der hedder Speak and Translate. Vi kan sige noget på dansk, og så kommer det ud på tysk eller omvendt. Der går lige et par sekunder. På 5 år, der sker det simultant. Advokater i dag bliver afløst af alle rutineopgaver af maskiner, og det er bare begyndelsen. De sidste 2 år, der har verden oplevet en vækst af informationer, som man ikke har set på noget tidspunkt i verdenshistorien. Og de informationer er ikke, der kan bearbejde længere. Det er maskiner, der skal gøre det. Og det kommer også til at stige for jer. Og så kan man selvfølgelig begræde det. Man kan begræde, at det gamle bibliotek langsomt forsvinder. Der vil altid være biblioteker, som vi kender det. Men de vil være større, de vil blive kulturhuse, der bliver investeret millioner. Og alle millioner i store biblioteker og kærkulturhuse, det sidste, det er dog et i Aarhus. De vil altid være der. Men jeg er ikke sikker på, at vi har lokale biblioteker om 10-15 år, fordi de bliver afløst af virtuelle biblioteksrum. Hvis min datter kom til mig og sagde, far, jeg kunne godt tænke mig at være bibliotekar, så ville jeg kigge på hende, og så ville jeg sige, det er spændende. En sød pige. Men hvis du vil sikre dig i den branche, så skal du have en overbygning med de nye teknologier. I den kombination af at være bibliotekar og have en viden om de nye teknologier, det er det, der bliver fremtiden for bibliotekerne. Sådan som vi også ser i dag, der er mange lingvister, som kombinerer deres viden om sprog med de nye teknologier og skaber sig en tilværelse. Så ja, bibliotekerne skal sikre, at alle tager del. Men de kan også sikre, at alle tager del på grund af de nye teknologier. Og det er egentlig det, jeg vil opfordre jer til at tage imod. Altså tage imod den nye teknologi med kyssel. Og så måske glemme lidt, at kommunerne i dag skærer ned på lokalbiblioteket. Jeg tror ikke på, at vi har lokalbiblioteker i nogen kommune om 20 år. Der vil være store kulturhuse i de største kommuner,
og så vil resten være specialisering virtuelt eller elektronisk. Og det er godt, fordi når en låner, så vil han noget, så kan vedkommende gå ind i et rum, stille spørgsmål og få et svar, som man tidligere skulle have ringet eller gået ned på biblioteket for at have fået. Det er ikke altid let for en borger, der er uvant med bibliotekerne at finde plads, selvom bibliotekerne og bibliotekarer har gjort et fantastisk arbejde med at demokratisere tilgangen af viden. Men med den nye teknologi kan det faktisk gøres endnu enklere. Jeg håber ikke, at jeg har gjort jer alt for ked af det at sige, at halvdelen af jer tror jeg ikke er her om 30 år. Men det er det, jeg ser. Ikke som bibliotekar, nej. Var det det sidste år, eller var det reddet? Jeg blev reddet ud som bibliotekar. Så ja, bibliotekerne skal sikre, at alle tager det, men det kan vi altså kun med de nye teknologier. Det er det, der er den store udfordring. Tak for ordet. Tak for det. Jeg tror, at det skal ligge ned på jorden igennem, og ude vandre herovre til dig. Det kan jeg ikke love, at vi kommer ned på jorden. Jeg synes, det var faktisk et meget interessant indlæg i sidste vi hørte omkring teknologien, ikke mindst i lyset af, at det i den her uge, Uber har opgivet at drive forretning i Danmark. De udnyttede vel om nogen de nye teknologiske muligheder, men fik at vide, at det kunne de ikke få lov til. Det er interessant at vide af det. Og lad mig blive i verden for 10 år. Er nogen, der ved, hvad det er for noget? Det er sådan en rigtig gammel kasseaktiv bil fra 20'erne og 30'erne, som havde vingerne, når man skulle dreje, så den slog ud, og den tøffede ellers afsted ud af Danmark. En Tesla, det er også en. Den er nok lidt anderledes indrettet, kan vi vel roligt sige. Men når jeg trækker det frem med bilerne, forlængelse af Ubersnakken også, så er det jo fordi, at når vi hører fra Benjamin indledningsvis nogens opfattelse af biblioteker, som et sted, hvor der står bøger, og måske er et stillerum, hvis de skal være et rigtigt bibliotek, og ikke andet, så stejler jeg en lille smule, fordi det svarer lidt til at sige, at vi stadigvæk skal køre rundt for at tænke. Det skal vi naturligvis ikke. Vi skal benytte alle de nye muligheder for at udvikle os med al den viden, vi har skaffet os gennem tiden, og vi er ved med at skaffe os også fremadrettet. Derfor er biblioteket i dag, efter min opfattelse, Tesla, og vil være noget nyt om 10, 15 og 20 år, men der vil stadigvæk være masser af biblioteker i min optik. Jeg skal måske lige skyde ind, at jeg måske også må være ærlig og sige, at efter at have været kulturrådsformand i mere end 20 år, og dermed haft ansvar for biblioteker i rigtig lang tid, så er det sådan, at jeg er stærkt subjektiv i mine betragtninger, og at jeg i virkeligheden har afsæt i, at jeg elsker biblioteker. Så derfor vil jeg også forsvare det til enhver tid, men jeg baserer det altså også det, jeg siger, tror jeg nok på en hverdag, som måske er nede på jorden, i hvert fald der, hvor man skal træffe beslutningerne om, hvordan man også udvikler biblioteksvæsenet. Set med mine øjne, og set med min kommunes øjne, anden kommune, der er det sådan, at biblioteker indgår som meget væsentlige spillere i en strategisk udvikling af vores kommune. Vi har forandret rigtig meget på biblioteksområdet gennem de 20 år, jeg har haft med det at gøre. Vi har introduceret mange nye tiltag, var blandt de første i 90'erne med erhvervsservice, som nogen måske kan huske den diskussion. Og har været med til at sætte dagsordenen på en lang række områder, også siden, i forhold til at udvikle biblioteksvæsenet. Vi har også forandret den fysiske struktur op til flere gange undervejs. Og faktisk er det sådan, når vi nu taler om sådan den overskriftsagtige, at det er et besparet område, så er det faktisk sådan, at vi bruger 3-4 millioner kroner mindre, og det er cirka 10% mindre i 2016 og 2017, end vi gjorde bare for 3-4 år siden. Men det kommer jo ikke, fordi vi har lavet et ringere biblioteksvæsen. Vi har lavet et meget bedre biblioteksvæsen. Den kommunale opgave, det ved Janne jo også, er jo meget, i meget høj grad at få pengene til at strække længere, finde på nye måder at gøre tingene på, således man får endnu mere ud af pengene.
Og vi har for eksempel flyttet et gammelt udtjent hovedbibliotek, som lå i udkanten af byen, til bymidten, og skabt et helt nyt bibliotek der, som indgår i de kommunale strategiske overvejelser over, hvad et bibliotek skal være. Jeg kommer lige tilbage til det. Men vi har også 5 filialer rundt i en forholdsvis geografisk stor kommune. Filialer, som hele tiden har udviklet sig, og hvor den sidste i rækken for nylig fik udvidet også sin åbningstid med den del, som jo også var en diskussion bare for få år siden, kunne man have selvbetjening på et bibliotek i nogle ydertimer. Det har vi overalt i vores biblioteksvæsen, og det betyder altså, at kundernes rømmer til, eller borgerne, eller hvad det nu kan kalde det, afhængig af hvilken synsvinkel man har til de ting. Så vi har altså rigtig mange mennesker, som bruger vores biblioteker, fordi vi har nyudviklet biblioteksvæsen undervejs, og fordi vi altså også har digitaliseret og brugt ny teknologi og gjort alt muligt andet, at vi er i stand til at drive det for færre penge, end vi gjorde før, men er i en situation, hvor man alene på det hovedbiblioteks vedkommende, jeg talte om før, for ikke mindre, eller for kun 4 år siden, havde cirka knap 300.000 gæster, hvor vi i dag har 700.000 på det nye hovedbibliotek i bymidten. Så det er jo et eksempel på, at mange gange må man forandre for at forbedre. Og i virkeligheden mener jeg, at det er hovedfortællingen om biblioteksvæsenet. Det er, at den rigtig mange steder forandres, men på en måde, hvor den kommer forbedret ud, og hvor den set ud fra borgernes synspunkt, kan endnu mere. Teslaen i stedet for den Ford T, som jeg indledte med. Og det er jo interessant, at det kan lade sig gøre. Og jeg mener først og fremmest, at det er opgaven for biblioteksvæsenet. Det er at udvikle sig på en sådan måde, at den lever op til alle de nye krav til, hvad biblioteksvæsenet skal, men den også indgår i den der kommunale strategiske overvejelse på, hvad vi gerne vil have. Og bare lige for at nævne nogle ganske få ord om det, så er det sådan, at vi herinde har en målsætning om, at folk skal have mulighed for at få kultur hver dag. Der er biblioteket måske den allervigtigste stiller overhovedet. Vi vil gerne have, at det er en vigtig og stærk studieby. Også der spiller biblioteket en rigtig stærk rolle. Vi vil gerne have, som jeg nævnte før, at biblioteket er med til at skabe liv og udvikling i vores bymidte, hvor vi ligesom alle andre mellemstore provinsbyer har kæmpet med, at det var svært at holde pulsen op i bymidterne. Og det har vi altså gjort på den her måde, og så vil vi gerne have balance mellem land og by, og derfor dækker vi altså også bredt geografisk, og Jane har så været inde på alt det med dannelse og børn og unge osv., det kan nøjes med bare at tilslutte mig. Så det handler om, det er set med mine øjne, at vælge en strategisk tilgang til biblioteksvæsen, forny det, for at forbedre det, forandre det, for at forbedre det, og det betyder ikke altid, at man nødvendigvis skal bruge flere penge, og det er jo faktisk ret flot, hvis det kan lade sig gøre, fordi der er også nogle skatteborgere, der ser på, hvordan tingene hænger sammen. Tak. Tak for det. Hvor er det til Morsens? Ja, tak for det, og også tak for muligheden, for ikke at lide sig. Ja, og også lokale kulturpolitikere ude fra det er sjældent. Det er jeg lige skulle tænde for. Så er det ikke alt levet. Prøv lige her. Så kom der rundt på. Det er godt. Nej, tak for muligheden for at lide dig sammen. Det er også kulturpolitiske kolleger ude fra kommunerne. Det er for sjældent, vi har lejlighed til at møde. Så det her er et gode muligheder. Det skal vi udnytte. Jeg synes, det var 3 rigtig spændende indlæg, og der er helt sikkert været overlap i forhold til det, jeg siger. I forhold til Alex' indledning, så tror jeg jo, at Alex har ret i, at udviklingen går jo selvfølgelig i en retning, hvor teknologien kan løse flere og flere opgaver for os. Jeg tror lidt, inspirationen kom jo også fra et fælles høring, vi holdt i Folketingets kulturudvalg her for nylig, om udviklingen af sprogteknologi og behovet for at udvikle den del af teknologien til det danske sprog, sådan at vi også kan bruge de nye teknologier på vores eget sprog. Både virksomheder, men selvfølgelig også i den offentlige sektor, og det er faktisk ret vigtigt. Men jeg vil nu også sige, at jeg synes, at erfaringen i forhold til teknologiens udvikling er jo altså også, da vi fik iPad'en og den type teknologi, så blev aviserne jo spået øjeblikkelig død af nogle få år, eller inden for nogle få år. Det er jo altså ikke sket endnu, og selvom vi er på de sociale medier, og unge selvfølgelig i hastig fart tilegner sig på sociale medier, så er der stadigvæk langt de fleste mennesker i det her land, der ser almindelig flow-tv og
slår op på tv, og det kommer altså også til at ske år ud i fremtiden. Så jeg tror, at alle har ret i, i hvilken retning udviklingen går. Men netop fordi der er tid, har vi så også muligheden for at lave vores biblioteksstrategier og udvikle vores bibliotek på en sådan måde, at de netop tilpasser sig udviklingen. Og jeg mener jo stadigvæk, at vi har en lang række samfundsudfordringer, hvor biblioteket er løsningen, også en lang række år fremover. Noget af det hørte vi jo her til formiddag i Bo Lidegaards oplæg. Altså det her med det, jeg vil kalde opløsning af fællesskab, som teknologien jo altså også er med til at gøre, når vi sidder der med vores egen verden, med hovedet nede i maskinen, i vores telefon, og det gør vi jo konstant og hele tiden, og kommer uden for fællesskabet. Men jo også fordi, vi kan lave vores egen verden og bygge vores egne osteklokker op om os selv ind på de sociale medier, så er det jo altså med til at skabe en langt højere grad af opløsning af vores fællesskab. Og også det, at vi jo på trods af en stor velstandsudvikling i verden, oplever stigende ulighed og en udvikling, hvor vi også segmenterer os i vores egne små klasser, der snakker med hinanden og mødes med hinanden, men som også er en opløsning af, man skal så sige, et stort fællesskab. Det er den ene udfordring. Den anden, for mig at se, er jo det, som I også har sat fokus på her, den forurening, hvis man kan sige det på den måde, der sker i forhold til vores informationskilder. At vi får så meget relevant, så meget information, men der er så meget, undskyld, jeg siger det lort, derude også usandheder, fake news, at det er en kæmpe udfordring at navigere i det her, hvis ikke vi har redskaber til det. Og i øvrigt, når man ikke sidder over for en person og ser i øjnene, så er der jo ikke grænser på, hvad for sprog man pludselig tager anvendelse. Det forrådede sprog og måde at omgå hinanden, vi også ser på nettet, kæmpe udfordring for os i forhold til, hvad teknologien nu giver mulighed for. Og så også det, som også er blevet nævnt her, altså en generation af børn, som nok kan begå sig på nettet, men får de adgang til litteraturen, får de mulighed for rent faktisk at have de samme læseoplevelser, som jeg tror alle os her har været glade for, og nogle grupper i vores samfund, som er helt udenfor. Også meget, meget vigtige udfordringer. Her mener jeg altså, at bibliotekerne har en rolle at spille mange år i fremtiden. For det første, i forhold til at stadigvæk være skabe det her fælles rum, hvor mennesker er sammen om ting. Og det er rigtigt, at man har udviklet sig fra T til i dag at være Tesla, som Jos sagde. Biblioteket har andre opgaver i dag, og løser andre opgaver af en anden samlingspunkt, end det var for bare få år tilbage. Og det skal det være, for min opfattelse. Og det er fornuftigt, at biblioteket er samlingssted, hvor der foregår mange forskellige ting, for uden formidling af litteratur, men også for debatarrangementer, kulturarrangementer osv. Og det er vigtigt, det er der, for det er et fælles rum, hvor folk mødes med hinanden. Det er nutidens forsamlingshus, og det synes jeg også er vigtigt, at det er. Det er vigtigt, at det her fælles forsamlingshus så også rækker ud mod de grupper, som vi gerne vil have ind i det her fællesskab. Uanset at vi taler udsatte grupper, jeg har nævnt mange gange, det er de bedste udsendelser i lang tid, der var, har været på det her, den her læsegruppe Sundhold, hvor man satte nogle udsatte mennesker på Sundhold til at læse litteratur og snakke om det sammen. Kæmpe berigelse. Meget mere af det. Og der laves en masse læsegrupper ude på biblioteket, men også det at så række ud mod vores børn. Jane var inde på det i forhold til den åbne skole, integrationen i forhold til folkeskolen, men også bogpakkemodeller, som vi har set rundt omkring i landet. Og så er det også, efter min opgave, en fantastisk opgave for bibliotekar at være med til at presse på i forhold til, at folk laver kildekritik. Og jeg synes, det er en fantastisk god kampagne, I har lagt an til her. Det er en kæmpe opgave at få folk til at forholde sig til det i dag, og bare lære de her få, hvad er der, seks gode råd, som man har her til, hvordan man forholder sig til kildekritik. Det er vi jo nødt til,
når vi får så meget information, vi skal forholde os, os til. Og først og sidst vil bibliotekets opgave altid være at være det sted, hvor der er fri og lige adgang til information og litteratur, og vi er fælles om at betale for at have adgang til det, fordi det er rigtigt nok, at vi kan købe masser af abonnementer på dit, du, den, datten, og så få adgang til det. Men det koster penge, og ikke alle bruger de penge. Så det at have et sted, hvor du kan sige, her har jeg fri og lige adgang til information, til aviser, til litteratur, det er stadigvæk ekstremt vigtigt. Og så tror jeg altså på, og jeg er glad for, og jeg tror, at Sten har refereret til det i sin indledning heroppe, de små samfund har stadigvæk behov for samlingssteder, og der kan biblioteket godt være et af de samlingssteder, hvor du lægger andre funktioner sammen med biblioteket, som vi også ser, der er udviklet på vej i forhold til. Så i de små samfund tror jeg også, at biblioteket har en rolle at spille, men sammen med meget andet i fremtiden. Tak. Tak. For disse ord fra alle fire. Vi skal i gang med en lille debat. Det skal gå lidt hurtigt, fordi tiden løber. Jeg har lige et opfølgende spørgsmål her. Jeg synes ikke helt, jeg fik svar på, hvad den store udfordring er for folkebiblioteket. Der blev sagt nogle fine store ord herover, og herover også nogle meget positive kommentarer om, hvad der foregår derude. Jamen, det er lidt bare at sige, at i det opdrag, vi har fået, stod der også, at vi skulle komme med samfundsudfordringer ud på det, som biblioteket skulle være god til at løse. Så det er sådan det, vi har forsøgt. Det har vi meget flot, og nu skal vi i gang med debatten. Det kan du sådan set på i en linje for mig af, hvad bibliotekernes største udfordring er. Det er at være i konstant udvikling. Fordi Alex' scenarie bliver rigtigt, hvis I står stille og tænker, at biblioteket er, som det ser ud i dag. Jeg er ikke samme opfattelse som Alex. Jeg tror rigtig faktisk, at det bliver indviklet, at vi får biblioteket i fremtiden. Men det afhænger af, at I sørger for at følge med og udvikle jer. Så udvikle, at man sørger for at fokus på at udvikle sig. Og så vil jeg så køre et ord mere til, fordi nu bliver der sagt, hvad er fællesskab? Og at det er ved på fløjten, fordi de sidder mere og mere foran skærmen. Bare sige, at jeg var ude i forhold til et byudviklingsprojekt ude i vores folkeskole, hvor 7. og 8. klasse skulle give ud på, hvad det gode liv var for dem, og hvordan de kunne skabe fællesskaber. Der skulle de liste op, hvorhen de havde fællesskaber i dag. Og jeg er nødt til at sige, at nu skal vi passe på, at vi følger med. De nævnte parken, de nævnte klubben, de nævnte parkeringspladsen op på Faxe, og så nævnte de Skype. Altså, det gjorde de. Der var de også inde og var i fællesskab. Vi er nødt til lige også at reflektere lidt over, at de har fællesskaber på andre måder, end når de går ud og sparker til en fodbold. Så udvikling, og vi kan ikke meget via teknologisk, det er jeg enig med dig i alt. Og jeres arbejdsopgave kommer til at ændre sig voldsomt og meget. Tag det som positiv udfordring til, at I skal i gang med andre opgave. Men jeg tror ikke på, at vi kan robotificere og digitalisere demokratiforståelse, en sammenhængskraft og den kreative tilgang til tilværelsen. Det er der, jeg tror, at der er behov for at blive sat ind. Og så det, Mogens også siger om, at vi skal sørge for at få alle med. Der kommer også en opgave. Og for dem, der har svært ved det her digitalisering, i at komme med. Og der kommer I også til at spille en rolle, at vi sætter på. Tak. Og det også for ordet. Jeg til konfæske, jeg vil nødt til at sige noget selv også her, fordi Det er jo mange ting, bibliotekerne skal tage sig af, hører vi her. Alt fra fake news til integrationsarbejde og legeplads og så videre. Men hvad er kerneopgaven? Man spørger selv, om det er stadig litteraturen, og det er dannelsesaspektet. Og der skal være bøger på hylderne, fordi så vil det inspirere det til læsning og læsning. Men hvor meget fylder den her læsning overhovedet stadigvæk? Og det kræver det også nogen, der ved noget om det. Og skal vi gøre det, i stedet for at lære en senior over at klare sig på internet, for eksempel. Og det savner lidt at lige at høre, hvad skal biblioteket hovedsageligt tage sig af? Men kerneopgaven for Tesla, den er fortsat at køre. Og kerneopgaven for bibliotekerne, den er fortsat at formidle litteratur, udtryksformer, kunst,
måder at være sammen på, og alt muligt andet, som det jo faktisk har været hele tiden, på forskellige niveauer, men i lyset af, hvordan tingene ser ud i dag, jeg er fuldstændig enig i, at udfordringen er at udvikle sig således, at man er i stand til at svare på dagens udfordring. Og når Alex nu siger med et spøg på det, når Alex er datter, så måske spørger Alex, skal jeg være bibliotekar, så synes jeg, at du skal sige ja i stedet for. Det er godt. Det er en rigtig god uddannelse at være bibliotekar og alt, hvad det er, følger, fordi jeg tror til kun med enormt engagerede mennesker, som havde et meget, meget bredt syn på tilværelsen og tilgangen til det, og først og fremmest være i stand til at formidle til rigtig mange mennesker. Der er jo en grund til, at der er noget, der hedder folkeskolen og folkebiblioteket. Det er jo rent faktisk, at det er skabt af og skabt for, at det kan bruges af alle i hele den der udviklingsproces konstant. Det eneste er altså igen, at vi skal have øje for, hvor tingene går hen, og bare lige helt kort omkring det teknologiske, set med mine øjne. Der er der jo enormt mange biblioteker, der er rigtig langt fremme i skolen i forhold til netop at løse den opgave med. Også som man har været på bogdelen og været en slags, jeg tør godt at sige det, smagsdommer, også på det felt, således at man så at sige, netop kan lære børn og unge også at skille mellem tre og slags. Og det er en enorm vigtig opgave, og den bliver bare vigtigere og vigtigere. Den er langt vigtigere, end bare for 30 år, 40 år siden. Den er en kæmpe opgave i dag, så der er nok tilbage på. Men Jensen, du sagde det der med forsamlingshus, og det skal et sted, man mødes, og der skal være plads til alle, der er gratis adgang. Det kræver, at der er et sted at tage hen, og hvis filialerne lukker, det hele samler sig i nogle store kulturhuse, hvor man så kan gå i biografen i stedet for, eller høre en koncert i stedet for. Biblioteket. Er det så ikke en lille omgang, at stå der og sige, at sådan skal det være, når det måske ikke er virkeligheden, når kommunerne de samtidig skærer i budgetterne og får flere og flere opgaver i biblioteket? Jeg er overbevist om, at for rigtig mange brugere af biblioteket, der handler det først og fremmest om, at man kan få den bedste service, og der er adgang til de ting, man gerne vil have adgang til på det pågældende bibliotek. Og det må man altid sige, at nogle af de biblioteker rundt omkring i landet, som er blevet nedlagt gennem tiden, det kunne de slet ikke levere i dag. Så jeg synes, der er nogle af de bibliotekslukninger, som foregår, som sådan set har været okay. Men jeg synes, det er væsentligt, at du stadigvæk har også et mindre bysamfund i bibliotek. Og jeg synes netop, at jeg pegede på, at du prøver at samle nogle funktioner, nogle flere funktioner, for eksempel biblioteket som ramme, der tror jeg faktisk på, at du vil kunne bevare en biblioteksfunktion ude i også nogle af de mindre samfund. Selvfølgelig, hvis man vil det kommunalpolitisk. Jeg tror også, det er vigtigt, at man har det samme sted, fordi vi må være helt ærlige og indrømme, at den kommunalreform, der bliver gennemført, har jo altså været med til at centralisere rigtig mange steder. Og en del af det har været godt, men det har altså også betydet, det ved vi alle sammen, at du har hævet noget liv ud af nogle af de mindre samfund. Og der tror jeg stadigvæk, at hvis du kunne prøve at arbejde med målrettet på at lave sådan et borgerhus, eller hvad skal vi kalde det, hvor biblioteket er en del af det, så er det også, så vil det også kunne være til stede ude i nogle af de mindre samfund. Og med en kerneopgave omkring litteraturen? Jamen altså, biblioteket vil efter min opfattelse altid have som kerneopgave at formidle litteratur. Det synes jeg er stadigvæk et omdrejningspunkt. Men der er også andre opgaver i dag, og det har udviklet sig gennem tiden. Det er rigtigt, og fordi der er kommet nye materialer, nye informationer, men litteraturen er stadigvæk rigtig vigtig. Det kræver, at der er nogen, der ved noget om det, og at de bliver uddannet til det, og at de skal lave nogle andre opgaver også, tænker jeg. Men, så... Hvis du spørger, hvad bibliotekernes kerneopgave skal være. Hvis vi kigger på ordet bibliotek, så er det jo sammensat i to græske ord, der betyder bogsamling. Men i fremtiden, der vil bibliotekerne i langt højere grad ikke være bibliotek, og det er de jo faktisk heller ikke længere i dag. I fremtiden, der vil det være en fri adgang til levering af oplysninger til borgerne. Det bliver bibliotekernes kernekompetence. Det er jo ikke noget tilfælde, at Google har sat et projekt i gang, som har kørt en del år, som går ud på at indskanne alverdens litteratur. Og det gør de jo, fordi deres vision er at kunne levere oplysninger til borgerne. Om det så skal betales for det, eller om det skal være en fri adgang, det får vi så se i fremtiden. Vi ved jo nok, når det er et firma, så vil de også tjene penge på det. Men de har den vision, og den synes jeg egentlig også, vi skal have som bibliotek.
altså fri adgang til levering af oplysninger. Ikke nødvendigvis adgang til bøger, men i hvert fald til oplysninger, så kan man altid få adgang til bogen siden, når man søger. Vi kan allerede gøre det i dag, når man søger på Google. Får du adgang til bogen, det står på side 218 i den bog. Hvis du læser om det, så kan du så enten købe den digitalt for en printet, eller finde den på et bibliotek, så det sker allerede. Det bliver bibliotekens kerneopgave i fremtiden, men langt højere grad end dag. Så må I faktisk prøve at finde på et nyt navn. Nej, bibliotek er et smukt ord. Det synes jeg, vi skal bevare historiske årsager, fordi vi begyndte i det gamle Grækenland. Så det gør ikke noget, at man bevarer ordet. Det er stadigvæk en bog, bred forstand. Samling af oplysninger, samling af tekst, samling af information, samling af viden. Det er jo det, det drejer sig om, og så får jeg det i gang til. Og du ved, Bertel Holder har udskrevet jo selvfølgelig en konkurrence om at finde et nyt ord i stedet for public service, og der kom rigtig, rigtig mange forslag, du ved det, hvad der vandt, der havde flest stemmer. Public service. Så det har også været en politik. Vi skal ikke, om I har en sidste ting, vi vil sige herovre, eller så tror jeg, vi skal have nogle spørgsmål. Jeg har lige kort af, at billedet, som du tegner lidt en gang imellem, af, at besparelser betyder færre biblioteker og færre bibliotek og sådan noget, det prøvede jeg, det kan godt være, at alt for kort og upædagogisk, men det prøvede jeg faktisk at fortælle inden, at det kan godt lade sig gøre for færre penge og lave noget, der er bedre, og også flere for den sags tid, hvis man tæller ganske til. Det kan godt lade sig gøre. Jeg tror helt sikkert, der vil være biblioteker, herunder også mindre biblioteker, rundt omkring over det ganske land, også om 20 år. Det kan være, at der er nogen, der er uenige, der sidder derude. Har vi altså ikke tid til nogle spørgsmål? Det er det ikke, måske. Vi startede også lidt sent. Hvis du vil sige dit navn, og hvor du kommer fra. Jeg hedder Mona Madsen. Ja. Yes. Mona Madsen, og jeg er her i dag som medlem af Kulturudvalget i USA. I har talt om fri og lige adgang, og Alex talte om fri adgang til information, digital information, men I skal jo være opmærksom på, at det netop er et problem, at vi ikke har fri og lige adgang med de digitale medier. I gamle dage med det fysiske kunne man se en database over alt, man kunne bestille alt fra den mindste flække. Med digitale medier og licenser er vi nede på kommuneplanen igen. Vi er tilbage til den gamle afgrænsede kommunebibliotek. Det betyder, at hvis du er gymnasieelev, bor i en fattig kommune, så har du ikke adgang til de samme informationer, som har du bor i en rig kommune. Det betyder, at du ikke nødvendigvis kan komme på e-bøger, fordi din kommune abonnerer ikke på e-bøger. Og så er der helt problemer med, at det ikke er det, der er i e-bøger. Der er simpelthen så mange problemer omkring fri og lige adgang, når vi over i den digitale medier. Og jeg synes, vi skal overveje en national løsning. Måske nu hvor navnet statsbiblioteket er blevet ledigt, så må man forestille sig fælles CPR-register, fælles biblioteksvæsen, et statsligt bibliotek, et rigtigt folkebibliotek, ikke kommunebibliotek. Tak. Tid taget tak. Så kan det godt være, at I ikke skal have de helt lange svar på det spørgsmål, fordi tiden er faktisk gået. Tiden er gået. Ja, en helt kort digital ulighed, det lyder ikke godt. Og det er rigtigt, der har vi fælles udfordring, skal jeg kigge ind i. Men jeg vil godt sige, at statsbibliotek, det bliver ikke løsning, at jeg lige siger, yes, det gør vi, fordi jeg synes faktisk, der er så enormt mange kvaliteter ved, at vi ude lokalt i vores kommuner sammen med vores borgere dyrker det bibliotek, vi ønsker os. Igen, fordi biblioteket altså er også andet og mere, så skal vi have løst den digitale. Det tænker jeg, det er en praktisk udfordring, hvor det handler om, når nogle folketingspolitikere og nogle kommunalpolitikere sætter sig ned, også med nogle forlag, og går lidt til stålet og finder nogle løsninger. Men vi må ikke komme til at sælge den lokale sjæl i vores biblioteker, fordi vi skal løse en for mig at se praktisk udfordring, der er dukket op rundt den teknologiske udvikling. Jeg vil rigtig gerne holde fast i, at vores lokale biblioteker, det er vores borgere, og det er dem, der er med til at definere, om de vil have en aften, hvor de laver mad med kogebøger og lokale restaurant, eller om de er i gang med at diskutere FN's verdensmål, og tager afsæt i, hvad de vil have. Så det vil jeg nødig, eller det vil jeg ikke være med til at slippe på, fordi det bliver, altså den her fake news, at det, jeg tror simpelthen, det bliver så enormt afgørende. Tak. Tak. Er der hurtigt digital mulighed kommentar? Ja, altså, det er jo en vigtig pointe, du har, Mona. Jeg synes bare, vi skal skelne mellem fri og lige adgang til værker, og
tilhørende ophavsret, så fri og lige adgang til oplysninger. Jeg synes egentlig, at en idé om et statsbibliotek kunne jo godt løses i fremtiden via en drøm om danskernes digitale bibliotek, hvor alle borgere har adgang til oplysninger. Derefter kan de så ledes hen til værkerne, enten via lån og så være i køb, eller sidenhen så købe dem. Det var kort. Tror jeg ikke, vi kan nå meget mere. Eller sidste år. Du har snakket lidt mere. Vi forsøger bare Alex med på det, at vi skal skabe forpligtelse til, at også I bøger skal stråle bibliotekerne, for ellers skal vi ikke overholde bibliotekstanken. Hvis ikke vi har mulighed for bibliotekerne at udlåne, og også bibliotekerne selvfølgelig med ordentlig betaling, og så branchen ikke går forlidt og så videre, så er der ikke mulighed for at få plads i bibliotekstanken. Og så synes jeg, at de spørgsmål, der bliver rejst her, hvor der også på en eller anden måde er behov for, at man kan give en eller anden form for sikkerhed til alle borgere i hele landet, kræver, at vi får en ny diskussion om national bibliotekstrategi, som måske ikke er lovforpligtende, men hvorfor vi prøver måske at finde nogle fælles standarder og niveauer for nogle af tingene. Det kunne jeg godt være behov for. Tak. Der er altid grund til at spille hanemusikker i Volvo, når nogen begynder at tale om statslige løsninger. Stort set alle løsninger, der er lavet i det her land, er kommunalt initieret i samarbejde mellem brugere og professionelle og behov, som er der, hvor man kender til dem. Det er det, der har udviklet biblioteksvæsenet, det er også det, der kommer til i fremtiden. Så her er en støtte til både litteratur og litteratur.